Det er en hybridvinterby. Står rigtig godt. Potentiale i sådan en mark her. Ser rigtig godt ud. Den er vækstreguleret en enkelt gang bare med noget middagstop. 0,9 liter per hektar. Og så er den svampesprøjtet 3 gange. Det ser jo godt ud. Vi har fået en masse regn her i weekenden, så den har sgu bære noget. Lige her der har vi en parcel. Der er den ikke vækstreguleret. Og den er heller ikke svampesprøjtet. Og så her, hvordan marken den ville have set ud, hvis ikke der var vækstreguleret med middagstop her. Der er lige en firkant, fuldstændig væltet. Så det er en af årsagerne til, at vi rigtig gerne vil vækstregulere vores marker. Det er altså for at sikre, at de ikke ser sådan her ud. Der kan vi se rust, ramularia, forskellige ting. Jeg har simpelthen pillet bladene af. Der er stort set ikke mere tilbage. Og det er gået rigtig hurtigt her det sidste stykke tid. Kigger ned i marken her, kan vi se. Alle bladene, de er stort set væk. Og det øverste her, så ser vi, om jeg kan komme til her. Noget af det her, eller meget af det her, det er ramularia. Så det er altså vigtigt, at man vælger en strategi, som har en effekt mod ramularia også. Så bladene, de ikke bliver løbet fuldstændig af. Jeg vil lige prøve at gå tilbage her og se. Stedet, hvor der er sprøjtet. Hvordan det der ser ud. Der ser det bedre ud. Der er stadigvæk. Der er lidt. Det begynder at stå af nede i bunden bladene. Men heroppe i toppen, der er den stadigvæk grøn. Og der hvor den får noget lys. Så det ser noget bedre ud. BASF. We create chemistry.